der har vi altså etter på den nuværende Top Gun rangliste. Ny ung komet, Daniel Hadberg. Lars Helsinghoff. Søren Kjær Hulsen. Daniel Jensen. Det er lukket 119. Og fornemt er den Jensen, den tidligere landsholdsspiller. Alex Jensen. Brian Lykken. Der er med en gennemsnit på 83. Fluens Dennis Lindskjold. Ulrik Main. Super godt lukket til gengæld af Dennis Lindskjold. Finalen her ved tredje runde her mellem Lars Helsinghoff og Alex Jensen. Og der kommer den på aller sidste pin i hånden. Altså, jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan det må have været at stå i dine sko. Alligevel, så det, jeg bider mest mærke i, det er de tårer, du har. Kan du sætte ord på dem? Nej. Altså, det var lige så hårde som den forrige. Det var hårde, den her. Så tillader vi at kalde dig tudeprinsesse herfra. Yeah, nobody like it, yeah. Don't stop the party.